Der var det samme indhold på. Og ingen har kigget på pizzaen. Den er lidt varm, så vi ikke vente lidt? Jo, det kan jeg godt. Bare vente. Okay, og vente. Okay. Du må ikke vinke dig. Game face on, bro. Så det her går på vandet, ikke? Det er en bøv, hvor kan komme. Ser ikke godt ud for min hest. Jeg tror også, jeg har taget et stykke fra mig. Hvor varm. Jeg tror ikke, der er 5 minutter. Din fucking hyæne, mand. Kom nu, mand. Er du rundt i min kæp? Spis. Nå, var det det, jeg sagde, hva'? Så stille og roligt, fordi at han når det igen 5, men du kan stadig spise hurtigere end ham, fordi nu er han er helt væk. Okay? Tag det roligt. Du skal bare igennem den pizza, der er ham. Wow, 5. 5, 4, 3, 2, 1. Så er der gået 5 minutter, drengene. Der er lidt meget pizza tilbage, synes jeg. Uafgjort efter 13,5 minut. Kom nu. Kom så. Ud med det. Skal du være? Giv mig noget vand.